God aften alle sammen. Vi har fået den information, at der er placeret en bombe under scenen. Vi har derfor gjort det eneste rigtige og tilkaldt robotpolitiet. Vær venlig og forhold jer i ro. Robotdrengene! Nick og Jeppe. Fantastisk. Sidst vi så jer, der var Peter Aalbæk jo ikke udbredt begejstret over jeres outfit, men det har I da i det mindste gjort noget ved. Hvad siger du til det, Peter? Det er lige før, jeg beder om den røde hat kommer frem. Hvad skal det sige? Ja, jeg er ikke begejstret, hvis det skulle overraske dig lidt, min ven. De har da gjort lidt mere ud af det. Jamen altså, man kan jo gøre sig ud af det herfra til juleaften, men hvis ikke det begejstrer mig, så er det fuldstændig fløjtende ligegyldigt. Okay, så lad os gå væk fra tøjet, så lad os kigge på deres optræden i stedet for. Hvad siger du til den? Peter. Jamen, dans er det, men spørgsmålet om ikke, at det er mere noget med for Vild med Svans frem for Talent 2008. Har du noget konstruktivt til drengene, Peter? Nej, fordi så er jeg kommet med det, søde. Det er godt, Julie. Så kan jeg så passende spørge dig. Var det lige så godt at se drengene den her gang, som det var sidst, du så? Det var endnu mere passende. Det var vildt godt. Det var simpelthen bare sådan en god idé, altså. Jeg vil bare ikke have, at det skulle stoppe. Jeg vil se mere og mere og mere og mere og mere. Og jeg synes altså, I skal videre. Jeg synes, I er så dygtige, og det er lige mig. Det er tale, man forstår det der. Martin Hall, Jeppe og Nicks show, det handler jo lidt sådan om tid og rum, og det er jo noget, du har været fortabt i mange år. Du må da være helt vild med den her optræden. Altså, ikke synderligt. Faktisk så har jeg haft en tilsvarende oplevelse, hver gang jeg har set mig, der mindede mig lidt om mit forhold til Knud Romer, forfatteren. I starten kunne jeg overhovedet ikke fordrage det, men jeg elskede med virkelig at holde af det. Knud Romer, hvor end du er. Men jeg vil nok sige, at tøjet er jeg ikke specielt begejstret for, men I kan det, I gør. Jeg har kun et spørgsmål til mig, der bekymrer jer. Der bekymrer mig lidt omkring mine tanker om jer. Hvordan i alverden har I drenge sex? Svar mig ikke. Jamen, Martin, du bliver nødt til at svare. Kunne du lide det, eller kunne du ikke lide det? Jeg er rigtig begejstret for jeres dans. Hver gang har det taget mig lidt tid at synke ind i det på grund af jeres forfærdelige tøj. Jeg er ked af at sige det. Synes du, at Nick og Jeppe skal have en plads videre i finalen, så sender du en sms til 1212 med teksten Talent 5. Tusind tak til Nick og Jeppe.